Jeg vil lige sige, at der var sådan et godt råd til folk, der kom ind i sejlermiljøet. Køb en god støvle. Det er sgu det vigtigste. Det er vigtigt, at man ikke køber noget, der falder for meget ud, fordi så er man for nemt op for at blive mobbet simpelthen. Det er vigtigt bare at prøve at falde ind på alle områder. Det er faktisk som om, at i Fortnite-kredsen, der har der været, altså der udvælger man sådan lidt en i løbet af, altså der er en person, der bliver udvalgt til ligesom, og så bliver der kørt på ham de næste 10 år. Nikolaj er en af de få sejler, der sejler med skidtbeskytter. Ikke fordi det er behageligt på vandet, men fordi det giver respekt på vandet. Er der sådan en hakkeorden her? Det er der helt klart. Det er der helt klart. Altså men jeg vil sige, at der er jo den gamle garede gruppe af folk, som prøver ligesom at... Der har den forvildelse, at de tror, at en guldmedalje gør, at man kan tillade sig at mobbe andre. Ja. Det kan man. Kig godt efter nu, og så se ansigtsudtrykket. En. Ja, nu skal vi lige have ordentligt fat. Sådan nu. Det er som to små vildsvin, der slås om samme kødben. Hvordan får man en høj placering i arkivet her i gruppen? Altså engang var det jo år i klassen. Der kunne vi godt mærke, når vi kom ind som de nye grønne børn her, så skulle man ligesom passe på, og der var de store farlige drenge der. De var ikke blege for lige at give et røg her og der, men efter sådan så virker det som om, at i takt med, at der er kommet børn og familier ind i kredsen og lidt flere københavner, så magtorden ligesom balanceret lidt ud efterhånden, vil jeg sige. Hvad gør man for at overleve det her? Man smiler til dem. Og så må man jo leve med, at ungdommen nu til dags, de ikke er, hvad de har været. Altså sådan noget med viden omkring sejlads og alt sådan noget, der ved vi jo godt, at det er de ældre, der har mest styr på det, og de er jo en kæmpe ressource for os, som vi kan lære fra. Så. Men når vi går og driller hinanden, så er det ren kærlighed og tidsfordriv. Så rykker vi. Skal du vise de små knægte der? Ikke alt det snak. Nej.